Velkommen til Rego City. Vi ligger lige midt i hjertet af København, midt i det pulserende latinerkvarter. Hos os bor der primært tech-virksomheder og startups. Velkommen til Rego City. Det her er vores reception, og de hjælper alle vores kunder i huset. Bygningen her består af 4 etager, og vi har i dag ca. 100 personer siddende her. Vi gør, hvad vi kan for at forstøde hverdagen for vores kunder. Her har du vores business lounge, og her vores hyggelige mødelokale. Vi har vores egen cykelparkering, som der er rigtig mange, der er glade for. Velkommen til Tavsret. Det er her, vores kunder mødes til frokost i det fri, møde eller en fredagsøl.